og velkommen til den her video. Lige nu er det lørdag formiddag. Jeg sidder her på terrassen og drikker morgenkaffe, og det er 30 grader varmt. Hvor er det bare fantastisk med den her hedebølge. Det er jo bare med at nyde det. Selvom en gang imellem kunne jeg godt bare nøjes med 25 grader, men man skal ikke brokke sig. Det er fantastisk, og man skal bare nyde det. Lige nu er Thomas over og henter Amalie. Hun har sovet hos en veninde fra klassen. Der har været noget poolparty og fødselsdag, og de har overnattet hos den her klassekammerat. Og jeg er lidt spændt på, når Malle kommer hjem, om de hele tiden får søvn, og hvordan det er gået med så mange piger samlet. Og så skulle sove sammen med den her varme. Det er jeg lidt spændt på. Men nu skal vi lige se, hvad Sofia laver. Hvad så, Sofia? Hej. Du skubber mig ned. Ej, det er det gennem. Det er den der unicorn. Først har jeg ikke været med til det. Der har jeg kun været med til med benene. Og så har jeg på. Nej, den er slet ikke nem. Den er slet ikke nem at komme op på. For mig er det. Hej, Sofia. Ja, det kan man virkelig se. Det er slet ikke nemt. Jo, det er. Du må bare dit ene ben op. Hvad? Det er let for mig. Du nyder det i hvert fald. Det er det vigtigste, hvad skal? Ja. Det er også dejligt. Er du med i? Jeg venter lige lidt. Hvorfor? Det er så dejligt. Ja, men jeg kommer nok også i lidt senere. Vi skal også lige se. Jeg er sikker på... Jeg har en bil, der vips, og den er ikke engang kommet væk endnu. Nå, jeg er sikker på, at Malle gerne vil. Hun har sikkert haft det varmt, når hun har sovet sammen med sine veninder. Slår du ikke knæene, når det ikke er så dybt? Ja. Slår du ikke knæene, når du falder ned i, når det ikke er så dybt? Jeg så tager fat med mine hænder. Vi må også have købt et lidt dybere badebassin Hvordan kunne den sådan herovre? til vinden. Hvad er det, Sofia? Det er som sådan en mini-tømmerflåde, hvor det var lavet med luft. Og så var rundt på den. Og så tror jeg heller ikke, man falder ned. Nej. Men så skal den heller ikke den der stang og så et flag. Det skal den ikke. Den skal bare ligne sådan, hvor der er træstubber. Og så bare med luft. Sofia, hvor mange Lille numse. is har du spist til morgen, Sofia? 3. Du har vist været rimelig forkælet her, mens din søster har været væk. Ja. Ui. Det er også rigtig isvær, når det er så varmt. Hvad? Er det rigtig isvær, når det er så varmt? Hvorfor går du ikke hen og drikker noget vand? Du har noget vand derovre. Hvad? Hvorfor går du ikke over og drikker noget vand, Milla? Går du over og drikker noget vand? Går du over og drikker noget vand? Ja! Ej, hvor er du god. Det har jeg gjort 5 gange. Jeg synes, det er svært at holde balancen på den. Jeg synes, det er svært, Sofia. Det ved jeg ikke. Hvorfor vil du ikke med i? Jeg gider ikke lige noget selv. Jeg drikker min morgenkaffe. Du kan vente til Malle kommer. Hun gider godt. Hej. Fik du hentet Malle? Ja. Nå, hvordan var det gået? Det var gået så godt. Vi har hvor vist hygget sig godt. rigtig godt. Ja. Så det var bare godt. Og, Prøv at høre, hvad Sofia siger. Jeg zoomer lidt, når hun siger det. Prøv at sige det igen, Sofia. vil du ikke lege med mig? Jeg kan slet ikke klare, når hun siger sådan. Nå, jeg er sikker på, at din storsøster vil lege med dig. Ja, Lille. det siger jeg også. Nå, men det var godt. Det var godt. Havde de ikke haft det varmt? Jo, men der har vist været vandløg i haven, og de har købt vandpistol og Hold vandballoner og derop. badet, og jeg tror bare, de har hygget sig. De var jo mange piger samlet. Ja, men de har slet ikke, de har ikke hørt dem. Altså, der har ikke været nogen konflikter. Drama eller noget? Ej, hvor godt. Sofia, du er så cute. Nu har vi hørt det, skat. Og du ser meget sød, når du siger det, men vi kommer ikke ned og lege med dig. Det gør Amalie. Malle kommer. Helt sikkert lige om lidt. Helt sikkert. Ja. Ja. Ej, der havde vist ikke været nogen konflikter, så det er jo dejligt. Ja. Ej, nu bliver hun sur på den der... Og nu skal den stå på hovedet. Ej, nu er Sofia væk. Enhjørningen står på hovedet. Sofia, hvor er du henne?
Kommer frem med vandpistolen. Jeg kan se, hun ligger om bagved. Nå, men det var godt. Det var gået godt. Jeg håber, der snart Malle kommer ud og siger hej til os. Ja, det håber jeg da. Sofia! Nu går den ikke længere. Jeg er sikker på, at Malle kommer. Det tror jeg. Hun skal jo nok ned og friske sig op dernede. Det skal jeg også snart. Ja, altså når der er 30 grader, ikke, så kan man kun ligesom være i vandet. Lige nu kunne jeg godt tænke mig ved at købe lidt større badebassin. Så Sofia, ikke råb, så alle naboerne kan høre det, skat. Nu har vi hørt det, nej. Malle kommer om lidt. Jeg tror, det var fordi i starten sagde, at det lød meget cute, når hun sagde det, men... Det kommer ikke til hende. Prøv lige igen, din lille skuespiller. Det er simpelthen en lille skuespiller, vi hører. Men det er bare rigtig badevejr, ikke? Der er også allerede 30 grader på min telefon. Nej, det er vildt. Det er helt vildt. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. De siger, det venner. Sofia. De siger, det venner, så... Man skal nyde det. Ja. Jeg tror, over den næste uge kunne det blive sådan gradvist koldere ned til 20 grader. Nå, så er det altså lidt mere at nyde det, selvom det er lidt hot, ikke? Sofia, nu gider, du er sød. Nu gider vi altså ikke køre det mere. For 2-3 år siden, hvor der var det jo sådan her i 2 måneder eller sådan noget helt vildt. Hvornår var det? Ja, 2-3 år siden. Nej, men jeg kan huske, at vi mødte hinanden, men det er jo mange år siden. Ja, men det kunne jo... Var det i 2009? Ja. Så giver du en kold vand, Thomas. Jeg tror faktisk, det er varmt. Det første er varmt. Nå. Vi skal bare lige have lidt mere vand i bassinet, Sofia. Der er ikke så meget vand i det mere, så vi skal lige have lidt mere vand i. Er det koldt? Nej, det er varmt. Er det ikke varmt? Nu er det koldt. Så prøv at sprøjte på Sofia, nu er det koldt. Hej, Sofia. Hej, Malle. Hvordan er det gået, Malle? Og ser du godt ud? Jeg har helt savnet dig. Hvordan? Nu skal du fortælle helt fra starten, hvordan gik det? Godt. Blev hun glad for fødselsdagsgaven? Ja. Var der poolparty? Næsten. Hvor stort var hendes badebassin? Sofia. Det var sådan... Var det et kæmpe badebassin, eller hvordan var det? Ja, men det var rundt, men det var sådan lidt større end Spanien. Okay, hvor mange kunne I være i ad gangen? Vi var alle sammen i. Ej, hvor mange sov der? Kun nogle gange, der var 2 af os, der var 2 af dem, som gik hjem. Og Så vi var 6, der sov der. 6 personer, der sov der? 5, hvis vi talte om det. Så du slet ikke, jeg havde skrevet til dig, Malle? Nej. Nå. Nej. Ved du hvad? Jeg er bare glad, når du hygger dig, skat. Har I så slet ikke sovet i nat? Altså, vi sad jo kun 4 timer. Ej, så må du være træt, Malle. Hop du ned i badet til din søster? Ja? Kan du huske, da Malle hun ikke havde nogen shorts? Og jeg skulle have de der sorte, korte shorts på? Ja. Det ved jeg ikke lige nu, skat. Hvor det var med Malle, fordi stadigvæk har dem. Ej, det har hun ikke. Hun har nyt tøj på, jeg lige har købt til hende. Vil du ikke med i at bade, Malle? Det er så lækkert vandet. Ja. Og Sofia har virkelig savnet dig, Malle. Det er sådan en til. Om du kan bare tage vandslangen og putte nyt i, Sofia. Har du set Kiwi er blevet pustet op? Ej, vi skal lige have liv i Kiwi igen. Prøv at se Kiwi er helt. Den ligger der. Vi skal lappe Kiwi. Badedyret er helt fladt dernede. Jeg tror, din søster virkelig har savnet dig. Og vi har savnet dig, men jeg er så glad for, at I har hygget jer. Hvad sagde hun til gaven, Malle? Kunne hun godt bruge det, eller? Ja. Det var godt. Hvad fik I at spise? Vi fik hotdogs, og så fik vi pizza. Ej, hvor lækkert.
Og til morgenmad, så fik vi bare boller. Hvad siger du? Og til morgenmad, så fik vi bare boller. Hvad for noget? Nej, stop med det. Til morgenmad fik vi bare boller. Ej, hvor hyggeligt. Jeg synes, det var det sødeste kort, du har skrevet til din veninde. Jeg læste jo det kort, Malle skrev til sin veninde. Jeg synes simpelthen, det var så sødt skrevet, Malle. Virkelig. Jeg så det ikke. Det var virkelig sødt. Men far, du skal se en ny svin. Ja, jeg kan se det. Hvad sagde hun? Jeg skal se en sød ting. Hun har traded fedt. Ej, det skal jeg da også se, Malle. Må Vi vi se. Hvad har du traded? Det var mest puppets, jeg havde givet dig med, jo. Ja. Nå, du har givet noget med? Malle havde bedt mig om at samle nogle fidgets, som Ja. hun kunne få med. Ja. Så, men det var mest puppets, jeg samlede. Okay. Du har fået mange nye til. Okay. Wow. Ej, det er til mig. Ej, Malle, den er sjov. De her ting har jeg. Nå, men så tager jeg denne her. Far, du havde ikke købt mig så mange ting med, og prøv at se, hvor meget jeg har fået. Ej, hvad har hun givet dig meget? Det var også for grund af, at jeg havde nogle gode ting. Ja, det er med, Sofie. Ja, du har også Det er meget kager. Det kan godt være, at den Ja. er lidt grim og sådan, men den er faktisk virkelig god. Ja, det er den. Det ligner et stykke brownie. Ja, men det ligner også Må jeg prøve den, Malle? Ej, så er det altså en firkantet lort. Ja, okay. Ej, den her er god, Malle. Ja. Ej, den er, Thomas, den her er virkelig god. Jeg viser den er også sød, min den yndlings. her. Jeg har sådan en der i gris, så Ej, jeg den Ja, men den her, ikke? Ja, er den god? Ja. Far, jeg har jo sådan en der i gris, så nu har jeg 3 Jeg kan bedre lide denne her. Må jeg prøve? Ja, Skal jeg vise jer den er min virkelig god, den her. yndlings? Den kan jeg godt lide. Det der med, at den er sådan meget langsomt puster sig op igen. Ikke? Okay, skal jeg vise jer min Ja. yndlings? Ja. Ja, din yndlings. Og så... Ej, jeg synes, de er sjove, kagerne. Det er bare, hun er Jeg svær. har ikke Det lige er tid. okay. Se, Så må du holde den. Ej, en lille sjov banan, Malle. En banana. Ej, den er sjov, Malle. En halv altså banana. den her er også god. Nå ja. Ja, den er også god. Den kan jeg også godt lide. Også den her. Den, Det er en burger den er bare bamse. lidt hurtig, men... Jeg kan bedre lide noget, der er lidt blødere som den. Ja, Men mor, det er det samme. Det er så tror jeg bare godt, du kan ikke lide den. Det kan du godt lide kagen, tror jeg. Ej, ja, den er god. Jeg Men mest brownie, synes jeg. Camilla, hun kan dufte min venindes hund. Nå ja. Den der store kan du godt lide. Ja, den er sød. Jamen, den kommer bare lidt hurtigt op. Ja, den kommer lidt hurtigt op, det gør den. Var det kun fødselaren, du byttede med, eller byttede du også med nogle andre? Hvad? Var det kun fødselaren, du byttede med? Og jeg tror også, det var Fødselaren? storesøster, ikke? Ved ikke, hvad det betyder? Nej. Jo, hende, der holdt fødselsdagen. Nå. Eller var der også andre, I byttede med? Du byttede med Nej. din storesøster, gjorde du? Jo, og så Maja. Okay, ej, det er sjovt. Hvis I skulle vælge en af de her, hvad for en synes I så er der sødest? Ej, det er virkelig Det er svært. svært. Må jeg se en gang? Den der, Ja, jeg synes også, med den er sød. hjerterne. Ja, men den anden er også sød. Jeg synes, det er så cute. Må jeg se med? En lille puppet. Thomas, du kan alle navnene på de der. Nej, jeg ved bare, hvad Det en er en puppet er. mini-puppet. De er også sjove, Og det ikke? er også godt. Så kan du have den, man kan have den i en nøglering, tror jeg. Ja, Jeg mangler altså lige den der ene i midten. Den der. Ja, den der, men den er ej, virkelig den ser også sjov ud. dårlig, men den er pæn. Den er pæn, ja. Men Den er rigtig pæn. Den løfter sig hurtigt. Jeg vil også sige, Malle, det eneste slags legetøj, du leger med, det er først det her. Ja. Ellers leger Malle ikke rigtig med legetøj mere, vel? Nej. Det er poppet, og hvad kalder man dem her? Se, det har en mini. Ja, det er squishes. Squishes, ikke? Det er en Åh, den er cute, Malle. det er en lille gulerod. Og prøv lige at dufte til den her. Ja, den dufter af parfume. Ja, det gør den faktisk. Ej, den er sød, Malle. Du kan godt lide de der helt små cute nogen. Jeg vil bare godt lide squishes. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også sjovt at lege med. Nå, nu tror jeg, vi slår den her video af. Og fint, Det gør vi. du står på. Men jeg vil Ja, gerne tak. lige vise noget også. Ja, Så jeg kommer lige om lidt. okay. Malle, hvad har du fundet? Det er fordi, den her er også for mig, men nu Nå, har jeg sådan... ja, det er ligesom et sæt, den der. Ej, hvor er det cute. Ej, det er en familie. Ja. Ej, det er Sandeville Family. Ej, der mangler Der en. er ikke nok. Ej, der er heller ikke 6 børn. Nå ja, det kan være den der sidder på burgeren. Jamen, vi har ikke 6 børn. Altså, der er ikke 6 Nej, det har du ret i. figurer. Men så familien herhjemme. Vi har jo 6 døtre, ikke? Ja, det har vi. Nå, Det her lille kan være den her. Okay. okay. Det her, det er Brian. Det er Nadja. Ja.
Det er Thomas, Nej, hvorfor skal jeg være den? og det er Sanne, og det er det er Møje. Og det her, det er Sofia, Hvem er jeg? og det er Holly, Hvem er jeg? det er Mason, det er Stine, det er Simone, Hvem er jeg? det er Michelle, det er Martin, og det er Brian. Nå nej, Brian var der. Mangler vi nogen? Hvem er hundene? Hvem er jeg? Åh ja, Jeg hundene. kan snart ikke huske, hvem Jeg det kan ikke huske det. Og det her. Det her er Fluffy. er. Ja. Du er noget, der ligner en kage herovre i de her squishies. Hvem jeg er? Jeg kan ikke huske det nu. Nej, jeg kan da ikke huske det. Nå, Jeg har fået 2 mere af de her. de er så søde. Så skal du lige komme op, Sofia. Du skal ikke tage dem med i vandet. Nej, ikke Jeg mere. tager dem heller ikke med den. Så bliver det fyldt med vand. Nå, nu tror jeg, vi slutter videoen af. Husk at give videoen et like og abonner, for når vi når 50.000 abonnenter, går vi live med jer følgere. Så inviterer vi alle vores 6 døtre og vores børnebørn og slår på pinata, og så er der giveaway til jer følgere. Men man skal huske at abonnere for at være med til alt det, så skynd jer og tryk på knappen. Tryk på knappen. Og like. Og Så laver vi mange flere videoer til jer. det gør vi. Tak fordi I så med. tak, det er så med. Tak fordi I så med.